Hej så YouTube. I dag vil Martin her og jeg spise noget kanel. Hvorfor du sige YouTube? Hvad? Hvorfor siger du på YouTube? Okay, fordi... Okay. Martin, kom lige herud. Okay. Nej, kom lige herhen i skyggen. Kom, vi går herhen i skyggen, så vi bedre kan se dig. Ja. Okay, bare nu. Jeg skal se. Martin, kom her. Vi har noget vand her. 2 sekunder i YouTube. I kan lige sidde og kigge på vores kanel oppe bagpå. Det er okay? Det er stærkt. Er det stærkt? Til at hente. Ja. Hvorfor er det ikke så bedre til? Så er det mig. Kalle. Det var meget. Er det stærkt? Jamen, sådan, du har det længe i munden. Ja, sådan der. Ja, en ordentlig god klat. Wow. Er det stærkt? Ja, hvis du har det længere i munden, så er det stærkt. Du skal have det rigtig længe i munden. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Er det ikke stærkt? Er det ikke stærkt? Skal vi bare sige ses, eller hvad? Ja. Ses.